my house, I'm thinking of you. Ja, goddag alle sammen. I kan se, at jeg er i god kammeren af her. Det er fordi, at det er dag 11, siden vi tog på Nova. Og det er dag 7, hvor vi har været i regn. Overskyld, jeg faktisk ikke se solen i nu. Alt er brugt på en af dem, som vi tager igennem. Inklusive os. Det holder hårdt til, fordi det er virkelig hårdt sat af det her. Vinden blæser omkring 25 knop. Og vi har desværre ikke bagfra, men forfra. Og det gør, at vi har også 3 meter og 4 meter høje bølger. Det er virkelig noget skidt. Bølgerne bryder ind over båden for at kigge. Vi havde en, der kom i går eftermiddag, så den brød ind over bagende cockpit, og den tog lige vores hæstesko form af bjergmat, og vores landbui, som er meget, meget, meget tung. Mand over bord på den vejer nok 20 kilo, eller sådan måske 25 kilo. Han tog alt det med sig over bord, så nu har vi ikke det mere. Nu køber vi nye, vi kommer til Ohio, men det ligger så sejt rundt her ved en anden sted. Der er lige nogen, der åbner lugen bag mig for at se, hvad der er ved at ske. Det er første sol, vi har set i en uge. Ellers har det været fuldt komfort overskyet. Vi har 550 sømil tilbage, eller sådan cirka til Hawaii. Og det har altså været en virkelig hård passage. Meget, meget hård. Desværre de sidste 500 sømil bliver formentlig heller ikke ret meget lettere, selvom det er jo sikkert, at de siger, at de næste 2 dage, tror jeg, og starter først i eftermiddag, men det er efter den næste studie. Der skal vinde kun blæse 16-17 på. Det er jo altså sådan næsten halvdelen ved ham. Det er virkelig værd at holde at tage. Men vi kommer frem, og så skal det være rigtig dejligt på en eller anden tidspunkt, så er sådan set. Man skal have vagt. Jeg tror det er dig, sådan set. Life flourishes.